og velkommen. Tak. Dagens menu. I skal have stegte jomfruhummer og grillet kammusling. Vi har købt halvpension til. Det vil sige, at man skal slet ikke tænke på alt det med at købe ind og lave mad og sådan noget. Man står bare op, og så er der morgenmad serveret, og så kommer man hjem, og så er der aftensmad serveret. Og det er virkelig lækker mad.